Kan du fortælle os om din værste datingoplevelse? Ja, det var valentinsdag, og vi sad alle sammen nede i skolen, i klasselokalet, hvor vores lærer så spurgte, om kæresteparne ville sidde sammen. Vi skulle på en bustur til Østrig. Og så rækker jeg hånden op, fordi jeg regnede med, at mig og min kæreste ville sidde sammen. Og så spørger min lærer så, om han ville sidde sammen med mig, og det ville han ikke. Han ville meget hellere sidde sammen med sine venner. Og så hele klassen, eller hele skolen grinte, og jeg begyndte selvfølgelig at græde. Og så ville jeg aldrig nogensinde snakke med ham igen. Men alligevel prøvede jeg at få ham tilbage, så jeg gik ned og købte en masse små chokoladehjerter for over 200 kroner og regnede med, at jeg alligevel kunne få ham tilbage på den måde, som jeg så havde lagt på hans seng med et brev. Men hvad jeg ikke vidste, var, at han havde taget en bluse på og noget parfume, som han vidste, jeg ikke kunne modstå. Og han havde købt en buket roser til mig og gemt den under min venindes seng og hævet mig ind på værelset for, at vi skulle snakke, og han ville sige undskyld. Men da jeg så skulle hive blomsterne frem, der var de helt ødelagte og sad fast, så han ikke kunne få dem ud, så det var lidt akavet. Og da han så kom ind på sit værelse og så, at jeg havde gjort alt det der, rødmede han, og hele skolen grinte, fordi at, de syntes, at jeg var manden i forholdet, og han ikke gjorde nok ud af det.